er en god pointe der. Der er en god pointe der. Må der være luksfærd i pladen her? Nej. Det er perfekt, så vel. Jeg hedder Natasha, og jeg er KMA-koordinator i Munk Forsyningsledninger, og jeg har ansvar for Jylland. Vi har været samlet i dag for at tale om udgravninger og sikring af udgravningerne, hvordan vi beskytter vores folk, når de går ned og graver. Så har vi kun været samlet internt i Munk, men vi har også inddraget bygherre og smedene også, som de har med, simpelthen for at få den her holistiske tilgang og de her forskellige perspektiver på udfordringerne med udgravningerne. Fordi en ting er, hvad gravfolkene ser, noget andet er, hvad smedene ser efterfølgende, når de skal lave nogle opgaver i udgravningerne, men der er også helt andre perspektiver i forhold til projektering og nogle andre ting, som bygherre har et større ansvar for. Så det, at vi simpelthen kan få den her dialog på tværs, er jo også med til at styrke det her samarbejde og målet mod den her perfekte udgravning, som vi jo gerne vil have. For det første så er det rigtig, rigtig vigtigt, at vi får skabt den her dialog. Og der har vi også haft Bambus på besøg i dag, som en form for ekstern sparringspartner, for ligesom at få lidt flere perspektiver på hele det her med udgravninger, og hvordan sikrer vi, at vores folk først og fremmest ikke kommer galt af sted, når vi er på arbejde. Og så slutter vi jo dagen af med nogle hyggelige aktiviteter. Noget, tror du, fodboldgolf og noget skydning og lidt socialt for at styrke hele det fællesskab også, sådan, så man også har det godt med hinanden, når man kommer på arbejde.